Ja, jeg skal vise lidt om, hvordan man dels får sin egen YouTube-kanal, og også hvordan man kan få flere administratorer på den her YouTube-kanal. Det kan man kun gøre, hvis man får den linket sammen med en Google Plus side eller en Google Plus page. Og det vil jeg vise lidt om, hvordan man gør nu. Først så er jeg inde på YouTube her, og jeg er logget ind, og hvis man ikke er logget ind, så kan man klikke herop og sørge for at blive logget ind som sig selv, eller hvis man har en flere YouTube eller Google kontoer, så kan man logge ind med den Google konto man skal bruge. Men jeg er logget ind med min egen konto her. Det sørger jeg lige for. Så skal jeg faktisk ind og lave en ny Google Plus side, og det gør jeg simpelthen ved at skrive plus.google.com. Så kommer jeg ind på min Google Plus konto, som jeg har simpelthen fået foræret, i og med at jeg er oprettet på Google. Bare man har en Gmail, så har man faktisk både en Google Plus konto og en YouTube konto. Jeg klikker herovre på start, som giver et overblik over alle de ting, jeg kan oprette herinde på Google Plus. Og det jeg gerne vil oprette nu, det er en Google Plus side. Det står hernede. Klikker jeg på. Jeg har allerede oprettet en anden side, men jeg prøver lige at oprette en side, så I kan se, hvad man gør. Få din side klikker jeg på. Og så skal jeg indtaste, om det er en butik, eller serviceområde, eller varemærke. Og varemærke bruger man også, hvis det for eksempel er et fællesskab, eller et netværk, man gerne vil lave en YouTube-side for, eller en YouTube-kanal for. Og det kunne jo for eksempel være en side, der hed leg med ord. Og så kan man eventuelt sætte en webside på. Det er en rigtig god idé at sætte en webside på, hvis man har en hjemmeside, fordi Googles søgemaskine fungerer på den måde, at den linker de her to ting, så aktivitet inde på din Google Plus side også vil højne placeringen inde på Google, når folk søger efter den. Så skal man lave, hvad er det for en type af side, og så skal man sådan set bare sige opret siden. Ja, så skal jeg lige acceptere vilkårene. Det vil jeg gerne. Og så tænker den. Det tager lige lidt tid, når den skal oprette en side. Og så er vi ved at være derhen, hvor vi har oprettet vores Google side, og så siger den velkommen til din Google side, og så siger den, så kan man jo tage sådan en lang rundvisning her, det er fint nok. Okay. For at indstille, at din YouTube-kanal så skal hænge sammen med din nye Facebook eller Google Plus side, så skal du gå ind på din YouTube-kanal. Eller din YouTube, du kan sådan set bare skrive youtube.com heroppe i adressefeltet, så kommer du ind på YouTube. Heroppe i hjørnet vil du så have muligheden for at lave nogle indstillinger for din nye side, som du har lavet. Så du klikker simpelthen på den her side, du har lavet hernede i din indstilling, og klikker på dit lille ikon heroppe, der vil være dit eget billede eller et andet billede herovre, afhængig af hvem du er logget ind som. Og så klikker du på navnet på den nye side, du lige har lavet. Og så står der nemlig opret en kanal for, leg med ord. Og så får du leg med ord din nye Google Plus side, en helt bestemt YouTube-kanal, som den hænger sammen med, sådan at når du uploader nye videoer til din nye YouTube-kanal, så vil de også blive vist inde på din Google Plus side. Det er smart. Og det skal man så godkende. Ja, jeg vil gerne have sådan en side. Tak for det. Og nu har jeg så inde på YouTube fået den her nye kanal, som hænger sammen med min Google Plus side. Som netop hedder leg med ord. Det er bare den side, jeg lavede før. Og her kan man så også følge lidt med i, hvor mange YouTube afspilninger der har været osv. Men det smarte er så, at hvis jeg så herinde gerne vil ændre på administratorerne, altså hvem er det egentlig, der skal kunne uploade til min YouTube-kanal. Fordi de to hænger sammen nu, så når jeg herinde på min Google Plus side siger, at der skal være flere administratorer på, så vil jeg her kunne sige, nå, men jeg kender for eksempel lige, kender for eksempel, hvad skal vi tage? Kender for eksempel den her bruger her, som jeg gerne vil gøre til administrator af den her side her. Så skriver jeg simpelthen bare mailadressen, og det er jo smart, hvis det er en
Google Plus eller en Google mailadresse, skriver det på her og siger, at han skal være administrator. Man kan også lave en kommunikationsleder, så er der ikke lige så mange valgmuligheder. Administratorer har også mulighed for at tilføje nye brugere osv. Og så siger jeg invitere, og så lige så snart at den person, som man så har tilføjet, accepterer. Man kan se ham herinde med inviteret, lige snart han så accepterer den mail, han har fået, så vil han blive en administrator herinde. Og når man er sådan en administrator, så vil man herovre på YouTube-kanalen også have adgang til at uploade YouTube-video. Så sådan er det. Sådan kan man linke en YouTube-kanal med en Google Plus side og tilføje administrator ind på Google Plus siden, som så også er dem, der kan få adgang til YouTube-kanalen og uploade videoer.